Jeg glæder mig at vise jer bagefter. Og hej folkens, og velkommen hertil. Ja, nu en pakke igen. Og det er de sidste på én gang. Og jeg vil vente med den her til sidst. Jeg ved godt, hvad det her er. Jeg håber, det blev rigtig godt, fordi jeg har hørt nogle steder bliver printen tværet logoen ud, og alligevel så sender de over til mig, eller hvad det nu hedder. Og så får jeg et rigtig grimt ind, men jeg ved det ikke. Men jeg er første gang, jeg har bestilt derfra, så men jeg hørte, det er rigtig godt. Så åbner vi den her, og jeg ved godt, hvad det er. Det er del af Arrow, CW Arrowverse. Så det glæder mig det. Det var lige til thumbnail, det der, det jeg gjorde det der. Så derfor. Hvordan åbner man den her? Say hello to my little friend. The wait is over. Så den første, jeg har fundet færdig her, det er Vixen, The Movie, og det er med dansk, jeg tror det var med dansk undertekst, eller det kan jeg ikke lige huske, men det kan køre på min Blu-ray, og det er del af CW Arrowverse, som man kan se her, Arrow og Flash, som er under det samme univers. De har bare valgt at lave det på denne her måde. Nu viser jeg den bare lige hurtigt, Kaj. Det var det ikke. Det er nemt det nok. De her to, det er samme univers som de her to. Så hvis I skal have sammen på alt, så skal I også have Vixen, The Movie. Det er bare en gang i sådan at sige WC'et kort serieagtig. Men nu har jeg så del af denne her, som hører under det samme. Så jeg laver måske en på et tidspunkt en review om Arrowverse, og så laver en liste. Ja, og en liste over hvad for nogle kronologiske rækkefølge man skal se på Blu-ray DVD. Det er en lang liste, men hvis I vil gerne følge den helt rigtigt, så skal jeg nok lave en video. Så skriv i kommentaren, hvis I ønsker en liste over alle mine Arrowverse DC film og serier. Og jeg laver også nogle, der ikke hører under. Jeg lavede en førhen, som I nok kunne se, jeg har lavet, men jeg slettede den igen, fordi jeg har lavet en lille fejl, som jeg så har gjort. Nå, videre. Den næste pakke er den 1990 The Flash. Og hvad I kan se her, kan I se, hvis I ser Flash, ikke? Hvem er han så? Jeg kan sige, at han er en far til en person. Der spiller han selv som The Flash. Kan I se, hvem han er? Han er meget ung, men i Arrowverse, The Flash, der er en gammel, der spiller han far. Han spiller Barry Allens far. Og her spiller han så selve Barry. Allen, jeg tror nok det er Barry Allen. Og her har vi så også The Trickster, som er med i Arrowverse også. Så det er fed samling jeg har fået her. Så det er også et del af Arrow's crossover i Crisis of Elseworlds faktisk også, og Crisis of Infinite Earth. Og det glæder mig faktisk til at se min rækkefølge. Så det kan faktisk være jeg laver en lille serie ud af det her, hvor jeg faktisk ser dem alle sammen, men selvfølgelig copyright, jeg skærer dem ned og ser dem hele og fortæller lidt om det og sådan ting, så det glæder mig virkelig til. Så langt så godt. Det man også skal have i del af crossover, det er Lucifer. Han er faktisk også med
i serien på en måde i Crisis Infinite Earth. Ingen spoiler, men han er med. Superman Return er også med. Han spiller Kingdom Come Superman. Ingen spoiler, men jeg fornævner dem, der I skal faktisk have med i kronologisk ret. Batman og Batman Begins hører også under det samme. Og Batman Forever, og dem tager vi også med. Christopher Reeves Superman film fra 1970 hører også med. Er det 70 eller 80? 80 tror jeg nok. Og det er også et del af Arrowverse. Både Superman 1, Superman 2. Vi tager også Superman 3, Superman 4, Quest for Peace og Superman Return. Brandon Routh, som spiller Superman Returns, spiller Superman Kingdom Comes. Og det hænger sammen, fordi han havde en søn, der hedder Jason i Superman Return. Han har fået en søn, hvis I har set Superman Return, så undskyld spoiler. Er med i den nye Crisis of Infinity Earth. Stadig ingen spoiler. Og jeg glæder mig helt vildt meget, når jeg skal holde Arrowverse Marathon. Det tager fuldstændig lang tid. Nok et halvt år eller sådan noget, før jeg bliver færdig. Men det er værd. Vi starter fra Arrow til Crisis of Infinity Earth. Det er nok en halvt års gengang. Nå, færdig med CW Arrowverse, men der er rigtig mange. Man skal også se Constantine. Han er med i Legend of Tomorrow. Hvis man har, den har jeg ikke bestilt, men jeg overvejer at bestille Constantine, altså ikke filmen Constantine, men tv-serien Constantine, han er med i Legend of Tomorrow. Han har lavet en serie for sig selv, inden han joinede CW Arrowverse. Og jeg håber, I kunne lide det her lille snak, jeg lavede lidt med mig og far og blå og du. Og så jeres videre. Nu skal vi åbne det, jeg håber på, det lykkes at se godt ud. Jeg har købt noget for Spreed T-shirt. Og jeg håber, det bliver rigtig glad for. Og jeg håber, det bliver rigtig god resultat. Åh, det er så vildt, man kan åbne sådan her. Så pisse med. Og de har skrevet til mig. Hvis du ikke er tilfreds. Jeg er tilfreds. Det tror jeg. Jeg gjorde alt det gode, hvad jeg kunne. Det blev måske ikke så pænt, som jeg troede med. Men det blev okay. Nu tager jeg den på. Ej, jeg tager den ikke på nu. Min egen Wicked Mantis t-shirt. Den er ikke så flot, som jeg troede. Altså, jeg vidste godt, det kunne komme til at se sådan her ud. Men jeg overvejer faktisk at skære det her fra. Og måske gøre det større. Og så lave mit eget logo. Man kan godt se det lidt her. Jeg kan jo ændre det lidt på det. Det kan være, at jeg ændrer på det i fremtiden. Men hvis I ønsker en Mantis, så sig til, for jeg har oprettet en profil derinde. Og jeg overvejer at lave min egen hjemmeside, hvor man kan købe min merchandise på et tidspunkt. Bagfra kan I få lov til at se. Her står der Wicked Mantis Crew. Jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle skrive. Jeg troede, det var en af dem. Det kan være, at man kan vinde den. Denne her. Lige præcis denne her. Det er ikke en, jeg selv vil bruge, for det står Crew. Det er dem, jeg tænkte, det er dem, der skal være del af Wicked Mantis. Jeg laver måske min egen personlige admins, Wicked Mantis admins, med en lille logo her. Og så det der. Og så har jeg YouTube logo her. Er den ikke fed? Så nu smider jeg så tøjet igen. Det må jeg så undskylde. Men jeg skal nok gå herhen, så jeg ikke uabonnerer mig. Eller jeg får claims. Men måske skal jeg ændre det, hvor jeg kun har det her med, hvor man ikke ser det der firkantede noget. Det er bare en lille, hvad kan man kalde det, en pilot, en lille test
Og så kan det være, at jeg putter min egen tekst på også. Det kan man også, men det gad jeg ikke bruge tid på. Og se her, YouTube. Rickie Mantis. Er ikke fed? Og her. Rickie Mantis Crew. Ej, nu sagde jeg, at jeg ikke tog den på, men den der godt kunne tænke sig, den her t-shirt, hvor jeg har den på. Det får lov til at hente den eller et eller andet. Den er large. Måske. I må gerne skrive, hvis I kunne tænke jer den. Så kunne det være, at jeg enten sender den til jer. Eller dem, der bor tæt. Lunderskov, Vejle, kunne komme herop og hente den. Og få et fingeraftryk og få nogle billeder. Men nu har jeg så den på, så den lugter lidt af Wicked Mantis nu. Wicked Sweetie. Så jeg har også lige været på arbejde. Så den kan man få. Man kan få bare andre farver. Jeg kan få hvid, selvfølgelig. Man kan få grå. Man kan få lilla, ligesom Twilight. Det er godt, Twilight. Man kan få blå. Man kan få grøn. Man kan få pink. Man kan få nuance. Hudfarve. Åh, der er rigtig mange. Men jeg tror ikke, der var lysrød. Jeg tror ikke, der var. Hvis man er stor fan af lysrød. Man kan få guldfarve, sølvfarve. Jeg tror faktisk, den har passet lidt bedre på sølv, jeg ved ikke, men nu prøver jeg med sort. Men jeg synes, den er rigtig fed med logo, og det skal vi se, hvordan min far reagerer. Se, far. Jeg har købt min egen firma t-shirt nu. Wow. YouTube nu. Nej. Ja, min egen t-shirt. Hvorhen? For YouTube, for en firma, der hedder Sprit t-shirt. Ah, det er det. Se, YouTube. Ah, ej, wow. Og her, Wicked Mantis Crew. Ja. Hvor mange koster du egentlig? 200 kroner, cirka. De skal også lave dem. Men det er fanden. Ja. Og bukser også? Nej, det er ikke bukser. Det er arbejdsbukser. Det er bukser. Det er min egen arbejdsbukser. Men det er det bedste af bukser, du må. Ja. Så man kan finde den. Det kan være, at jeg bestiller en ekstra hjem, så det ikke dufter mig. Men man kan også få den her, for jeg regner med, at man kan købe flere. Så hvis I ønsker en Wicked Mantis Crew t-shirt, jeg laver min egen, der hedder kun Wicked Mantis Admin, måske. Fordi jeg styrer det her YouTube noget. Så kan man være del af crew, det siger jeg jo også. I er del af crew, hvis I abonnerer og alt det der, så... Hvad farve vil I ønske? I kan skrive i kommentaren, hvad farve I gerne vil have. Skriv alle de farver, I vil have. I må måske bestille to. Jeg giver. I skal ikke betale. Jeg giver. Og hvis I har lyst til at... I skal... nu snakker jeg lidt for meget. I skal fortælle jeres størrelse på jeres t-shirt. I skal vælge, hvad farve I vil have på jeres t-shirt. Om hvor mange I vil have. Jeg vil anbefale, at I højst antal, I må få, det er to. I må få højst to t-shirts. Om det er det samme farve, eller så skriver jeg det ned. Så skal I skrive jeres adresse ned. Jeg har en Facebook. Jeg ved ikke, hvor I kan skrive det, men I kan i hvert fald skrive det på Facebook privat, så det. Eller I kan også skrive det her, hvor jeres adresse er. På en eller anden måde skal man gøre det på, for at jeg kan vide, hvor I bor, og hvor jeg kan sende det, eller hvor I kan hente det, eller I må gerne hente det hjemme med mig også. Det var en voldsom stor snak for så lidt ting, jeg har fået, jeg har købt, hedder det. Så, det her. Den her ser jeg frem til at se. Den her ser jeg frem til at se. Jeg er i gang med at se Superman med George Reeves, så jeg er snart halvvejs, og så skal jeg se Christopher Reeves Superman, og jeg gør det på, man kan godt sige kronologisk rækkefølge, for jeg gør det i års, hvornår de blev sendt. Så efter den, så skal jeg faktisk se Tim Burton's Batman, tror jeg derop. Nej, jeg tror ikke det. Det er Adam West Batman, jeg skal så se. Og så tror jeg, det er The Flash, og så kommer Tim Burton's Batman, og så kommer, nej, så kommer Superman, Christopher Reeve's Superman indtil 4, så kommer Tim Burton's Batman 1 og 2, og 3 og 4, tror jeg, det finder jeg ud af, jeg snakker lidt for meget, men det er fordi, jeg er glad for de ting, jeg har fået. Så jeg vil sige tak, fordi I har liket os, jeg kan ikke se fremtiden, men kunne lide den her video. Og I er del af Wicked Mantis Crew, I får en fed t-shirt, I skal bare fortælle, hvad størrelse I skal have, hvad I hedder, hvad jeres adresse hedder er, og, eller jeres adresse generelt, og hvad farve I ønsker den her t-shirt, hvis I vil have den her. Det bliver nok den her, eller en, hvor der kun er logo.
hvor der står Wicked Man, det for, at der ikke er sådan en firkant. Men jeg tænker, at det her, det bliver en promo-t-shirt. Så det bliver den her. Og måske om et år, så bliver den lavet om til lidt bedre. Det ved jeg så ikke. Så se, hvor jeres adresse er. Og hvad farve I godt kunne tænke jer, at jeres t-shirt skulle være med mit logo med Wicked Magic Crew. Og hvad størrelse I bruger. Large, medium, small, extra large. Og farven er der ikke så mange af, men I kan skrive det også, skal jeg skrive i kommentaren på YouTube. Det har jeg desværre ikke. Jeg kan også selv finde skrive i kommentaren. Der kommer nok i kommentaren, hvad for nogle farver man kan vælge af de her t-shirts. Hvad ved jeg. Men Fyr løs. Og nu snakker jeg. Og I må have det godt. Og tak fordi I kunne lide det. Og jeg synes det her er så fedt, jeg har fået i dag. Og det er faktisk det sidste, jeg manglede. Jeg har ikke bestilt mere hjem. Jeg måske bestiller jeg Konstantin hjem, som jeg sagde. Så I må have det godt. Og man kan vinde den t-shirt, jeg har på. Ja. Hej hej. We'll be right back.